gør du? Ja. Det er servet. Jeg er helt våd i hovedet. Kom nu, der skal ikke noget. Tilløb, servet. Jeg røg direkte ned. Jeg røg lige ned en brændnætte. Det går fandme ned. Ja. Skub ham totalt har vi, når han kommer ind til dig. Yes! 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 Det er bare ja, det betyder ja på dansk. Bare sig ja så! Ja! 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 Skål så, Harve! Harve stor? Nej. Jo. Harve, du skal gøre det, som jeg gjorde. Nej. Jo. Du har ikke nok, Harve? Nej, jeg tror, at den har på hovedet. Harve, du skal tage den derfra. Du skal bare lade være med at give slip. Jo, du skal holde derop. Og så skal du svinge dig hen. Nej, eller Harve, prøv at se, du skal også her. Tekniske problemer. Hold den lige, Harve. Hold den lige. Du skal gøre sådan her. Eller jeg falder, så gør du det. Så gør du det. Og så gør du det. Ja, så vis det lige. Nej, fordi jeg hører bare ned igen. Ej, helvede. Jeg falder godt herfra. Ej, han gør lige, hvor du falder igen. Det gør du, som du sagde. Jo, det var direkte den fremme. Numse. Hvorfor kan du ikke filme? Fordi... Det er Julians lille søster. Nora, hun er sød. Nej, jeg gider ikke, at hun er det. Stopper mig. Nej, jeg gør. Jo, så er det skal komme og gøre det. Line! Okay, jeg laver en fejl, og jeg stiller mig her. Kom nu bare til et pige, mand. Ja, jeg er en trailer. Jeg går derfra og render ned. Jeg får ryg. Du skal ikke skubbe mig. Otto, Adriano! Gør det. Nej, jeg gør. Han har gjort det derfra en tøspige, mand. Jeg tør ikke dig. Så kom herover, Vicky. Jeg tør ikke. Så filmer jeg, så står du der. Okay. Jeg tør ikke. Hvorfor skal jeg stå der? Jeg tør ikke. Ja, jeg hører det. Nej, jeg gør det. Jeg gør det. Jeg mener det, jeg gør det. Han sagde for, at du ikke røg udover. Jeg står her, så det bryder over. Nej, bare det der. Kom nu bare, tøspige, mand. Jeg tør godt. Vi hjælper dig bare. Kom nu. Så lad Nora prøve. Okay. Nej, men du skal bare ikke, du skal mig. Nej, det var jeg, fordi jeg tykker det hele tiden fra. Og ved du hvad, jeg røg ned i brændnæt. Lige nå sådan.